hedder Simone, og jeg arbejder her hos Provotruck. Og jeg er en del af det helt fede unge team her. Det her, det er vores hovedsæde i Odder. Og det er her, vi har alle de helt store maskiner og de lidt mindre. Hos os, der kan du både arbejde i administrationen. Lige præcis min elevplads, den er så altid. Og få lov til at skrue i sådan en her. Jeg har været ved at lave pille transmission ud. Fandt jeg jo så ud af, at der var et problem med den her. Nu har du mødt tre af vores elever her i Protruck. Vi håber at høre fra dig.